Halløj alle sammen, og velkommen til den her lille anderledes video på RNC. Jeg skrev en status på min Facebook-profil, og jeg vil begynde at lave den her kanal lidt mere personlig, kan man sige, så I måske kan lære en lidt anden side af mig at kende, i stedet for ham der, Lord the Christian der. Som I kan se her, der kan I se det. Det er min gamle skole. Nu kigger jeg ind i kameraet. Jeg kigger ind i linsen. For helvede altså. Det her vloggeri her, det er jeg kraftedeme ikke ret god til. Det er jeg sgu ked af. Men som sagt, så vil jeg jo gøre den her mere personlig, så I kan lære en anden side af mig at kende det. Jeg gentager mig selv. Jeg er fantastisk til vlogs. Sorry. I hvert fald, jeg begyndte på HF her for et par dage siden, så jeg tænkte, det ville sgu da være fedt at vise der, hvor jeg gik i skole. I sen tid, hvor jeg var klassens stille dreng, kan man sige, men også klassens sjove dreng, kan man sige. Det har jeg jo altid været. Det er sgu da noget fedt graffiti, det der. Min nye væg. Lord the Christian, ghetto style. Hvor jeg sagde mig ikke, der er nogen herude, der det er godt nok akavet, hvis de ser mig gå sådan her. jeg rettede mig lige. Herovre, der har vi vores gamle... Herovre, der har vi vores gamle live. Jeg render mig igen. Herovre, der har vi vores gamle legeplads, som lugtede ret meget af hest, dengang jeg gik her, fordi vi havde sådan nogle hesteræb. Det var fandme... Det var klamt. Det sjoveste ved den her legeplads, det var fandme at gemme sig herinde i den her lille hule. Nu gjorde jeg det igen. For satan! Hallo? Nej. Det her mudder her. For helvede. Mine nye bukser. Nej, der er vand. Fuck det. Nej. Nope. Der er kamera deroppe. Hvad? Der er et hegn her. Jesus Christ. Ja, nu nåede jeg lige ind på skolen, og som sådan, så kan jeg se, at de har fjernet en hel del herinde. Vi plejede at have helt fyldt af, hvad fanden det hedder, ting, der er bygget af træ. Og jeg har lige taget mig selv lige og kigget ind i skærmen igen. For helvede! Men i hvert fald derovre, der plejede vi at lege det der, der hedder dåseruer. Nej, det var det, man bare, hvis man ikke løb væk fra stedet. Hvad fanden er det nu, det hedder? Det der, hvor man skal gemme sig, så skal, er der en, der prøver at finde en. Jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder. Det må I lige skrive ned i kommentarfeltet. Det er så virkelig akavet, hvis der er nogen, der ser mig. Fuck, jeg sidder bare og kigger til alle sider. Er der nogen pedeller her, der arbejder om søndagen? Det håber jeg satme ikke der. Men jeg plejede at være... nu gjorde jeg det igen. Ja, det går rigtig godt det her. Jeg plejede at være ham, der stod ved den der pæl der. Hvor er den? Der! Og jeg var ikke særlig god, fordi jeg havde de der små ben der, så de store drenge der, de kom bare løbende, nærmest hoppende over mig. Sådan, jeg nåede først, så det var altid mig, der skulle. Forresten! Lige her ved den her... Nu gjorde det igen. Ved den her trappegang her, der havde jeg jo de her flotte bukser på, dengang jeg startede i skole. det var sat med en mod, jeg havde styr på dengang der. Pigernes omklædningsrum ligger derinde. Vi er drenge, eller vi fandt altid en måde, hvordan vi kunne komme derinde på. Der. Ja, det gjorde vi altså. Der er desværre lukket ind til biblioteket, det er jeg sgu ked af. Er der ikke nogen af jer, der læser bøger? Nå, det er der ikke. Det var satans da. Så betyder det kraftedeme, at jeg skal hele vejen om, hvor jeg kom fra før, for at komme om på den anden side igen, hvor min cykel er. Kraftedeme, mand. Det kan jeg ikke. Var der nogen, der så mig? Men herover i hvert fald... Nu gjorde jeg det igen. For satan. Hej. Den her bygning, jeg tror det er deroppe. Der ligger fysiklokalet, som jeg var jo rigtig god til fysik. Jeg var god til at blande kemikalier og skræmme min lærer med, at jeg ville springe hele lokalet i luften, hvis vi ikke fik, hvis vi ikke fik fri tidligere. Så ja, jeg var ikke god til dansk i skolen, det kan I så godt høre. Jeg mumler kraftigt med hele tiden. Prøv lige at se det her. Fuck, der er alt for meget ego herinde. Hvis der er nogen, der hører mig nu, så er det lidt pinligt. Det her. Det var bare så nøjeren, hvad det nu end betyder, jeg synes bare, det lyder godt at sige. Det var bare så vildt at klatre i det her. Det var simpelthen, det var bare fucking vildt. Nu er der ikke nogen, der ser mig der. For jeg skal fandme prøve det her. Wow, shit. Wow. Wow. Der er ikke nogen, der kigger, vel? Ej, det var godt. Herovre. Der plejer vi at have et stort tårn. Det tårn, det har jeg fortalt i en tidligere video, hvor jeg sådan faldt 3 meter ned på noget trægulv. Det var derinde, der klatrede jeg op ind i tårnet. Er sådan en trappe, der går op i toppen. Jeg er hele tiden bange for nogen, der kigger, men jeg gik op i toppen af tårnet, du ved, indenfor. Der var sådan en trappe. Ikke en trappe, en stige, kan man sige. Så jeg steg op. Hvad var det så, der skete? Det er fordi, der er så koldt herude. Vinden den går ind i min hjerne. Det var klamt, det der.
Jeg håber ikke, at der er alt for meget vind, der går ind i kameraet. Det er jeg sgu lidt bange for, men I får fandme den her vlog. Hvis det er lort, så er det lort, altså. Så er det fandme det. De har fandme stadig julestemning her. Nu kigger jeg ind i kameraet igen, for helvede. Hvad var det, jeg var ved at snakke om? Nå jo, det der tårn der. Så når jeg når op sådan 3 meter, så mister jeg grebet, og så falder jeg ned på trækvullet og smadrer min ryg nærmest. Jeg kan næsten ikke få vejret. Og den der rutsjebane, de også havde derovre. Om sommeren, der skulle jeg jo ned ad den, og så brændte det kraftigt med mit baller. Fuck, det er kun, man. Fuck. Hey, mit kamera skulle da Carl Zeiss, det har jeg engang lagt mærke til. Fuck, man lærer sgu meget, når man vlogger. Ja, det er så basketballbanen, hvor det meste af mit mobberi, det fandt sted, fordi jeg valgte at stå op for andre, som blev mobbet i skolen, så valgte nogle børn at hive mig derover. Fordi jeg havde store ører, så skulle jeg hives i dem selvfølgelig. Jeg skulle sparkes over benet. Jeg blev bare kaldt alt. Jeg var bare Christian. Altså, Christian han bliver jo aldrig til noget. Han er bare en stille dreng. Ja, måske har han humor, men hvad fanden er han god til? Altså, han er jo bare stille. Han gør jo ikke noget. Ham kan vi jo let sparke på. Han gør aldrig noget. Lad os bare smadre ham. Så ja, lidt dårlige minder er her herude, men jeg er her endnu. Jeg prøver at være sjov. Altså, jeg kan godt lide at lave YouTube, og på YouTube der fandt jeg ud af, at der er mange, der synes, jeg er sjov. Så skal jeg jo ikke tænke på alle de der mobbede mig i fortiden mere. Der kan jeg jo tænke på jer. I gør mig glad. Så tak. Det var sgu ikke det værste ved den basketballbane der. Det værste er, at jeg kigger ind i kameraet her. Jeg kigger ind i skærmen igen. Det værste var, det var, at jeg ikke kunne nå vent lige. Hvor fanden? Ah, der. Den der. Jeg kunne ikke nå basketballdringen, fordi jeg var så lille. Det synes de var sjovt dengang. Åh ja. Men jeg var hurtigst i 100 meter. 100 meter. 100 meter. 100 meter. Der kom en mand og kiggede. Fuck, det var ikke hed. Nå, drenge og piger, jeg håber, I kunne lide den her lille underlige vlog, jeg lavede her på RNC. Jeg tænkte, at det ville spice kanalen lidt op, hvis jeg viste den lidt mere sande jeg, kan man sige, end ham der, Lord the Christian, er sådan opdægter på kanalen. Altså, Lord the Christian er jo mig, kan man godt sige. Altså, det er bare en Christian med mere selvsikkerhed, kan man sige, som sådan. Så jeg håber, at I har lyst, vil have lyst til at se flere vlogs i fremtiden, måske medlavningsvideoer. I må meget gerne like videoen, fordi når folk liker mine videoer, så viser det jo ligesom, at det her det er noget, de gerne vil have mere af. Så like gerne videoen, del den med jeres venner, hvis I synes, de skal have godt grin. Håber selvfølgelig, at jeg fik jer til at grine. Det, først og fremmest skal I jo grine, for I skal dele den videre, det er jo klart, ikke? Meget gerne kommentere, hvad I har lyst til at se mere, og subscribe gerne til kanalen, hvis ikke I har gjort det. Hvis I selvfølgelig gerne vil. Det er ikke noget, I skal tvinges til. Altså, I må gerne, så bliver jeg glad. Lige en anden ting, jeg også lige havde på tankerne. De jokes, jeg sådan fyrer af i kendte vlog og hyggehjørnet og alle de der ting der. Jeg vil jo bare sige, at jeg mener ikke noget direkte. Jeg er ikke ude på at såre nogen eller støde nogen. Og hvis jeg har gjort det, så siger jeg undskyld nu. Nu siger jeg det på kamera. Hvis jeg har stødet nogen af jer, så er jeg ked af det. Det er ikke min mening. Jeg er kun på YouTube for at få jer til at grine. Jeg har ikke haft en specielt god... Ej, fuck, shit. Hvad laver jeg? Nej. Kan jeg zoome på det her kamera? Fuck, hvor vildt. Nu kigger jeg ind i skærmen igen. Men i hvert fald, jeg er jo på YouTube for at få jer til at grine. Jeg har haft en god barndom. Jeg har en fantastisk familie. Jeg havde nogle gode barndomsvenner. Jeg har bare ikke rigtig altid haft det godt, fordi jeg var den stille dreng og blev mobbet. Jeg har haft en depression, fordi ja, min far og min mor gik jo fra hinanden, og så valgte han at flytte til England og alt det der. Det er en lang historie. Altså, I kan se min video, der hedder Christians barndom og RNC's historie, hvis I vil vide mere om det. Men jeg er jo på YouTube i bund og grund for at få jer til at grine, ikke for at støde nogen. Så hvis jeg har fortalt nogle jokes, der har ramt jer, så bare vid, at jeg gør det kun for sjov. Jeg mener det ikke på nogen negativ måde. Jeg mener det kun... Kan man mene en joke på en positiv måde? Det kan man vel godt. Det ved jeg ikke. Nu bliver jeg helt forvirret. Men i hvert fald, jeg mener det kun for at få jer til at... Der er manden igen. Jeg mener det kun for at få jer til at grine. Jeg bliver nødt til at slutte nu, fordi jeg fryser. Ham der mand, han følger efter mig nu. I hvert fald, nu bliver jeg nødt til at slutte. Hvad siger man i en vlog? Tak for vloggeriet. Vi vlogges ved. Det lyder godt. Den kører vi fra. Hej hej. Historien gik jo også international. Men i hvert fald halvbrite, som jeg er. I'm half British, mate. Så ved jeg, at derover der vil de nok have reageret på en lidt anden måde end resten af verden, som kendte den her historie. Fordi derover der er vejret jo altid lort. De finder altid på et eller andet at sige, at,
at du ved, vejret herovre, det er ikke lige så slemt derovre. Min gode mand. Prøv at høre her. Det er jo bare et lille vindstød, de har i Danmark. Hvor fanden der? I sengen, der kalder min kone mig for kanden. Er det fordi jeres sexliv altid ender i en katastrofe?